Velkommen til Ultranyt, hvor det i dag skal handle ret meget om gaming. Fordi vi skal nemlig både snakke om Minecraft og om Fortnite. Og jeg tænker, at vi starter med Fortnite. Nej! For hvad er det lige, der er sket med Fortnite de sidste par dage? Er det bare en server, der crashede? Eller er det med vilje, at spillet det gik i sort? Lad os se på factsene. Søndag nat fik millioner af mennesker sig noget af en overraskelse, da det populære spil Fortnite lige pludselig gik i sort og ikke kom tilbage. Oh my goodness. Inden spillet gik i sort, begyndte spillet at falde fra hinanden, og himlen revnede. Det må have været ret vildt at se det ske live. Men langt de fleste, de vågnede bare mandag til en skærm, der var sort. Det er lidt irriterende, fordi vi er i hvert fald nogle stykker, der rigtig gerne gad at spille her i ferien. Men tidligere i dag, der kom der så en ny opdatering, som der også var mange af jer, der fik sat i gang. Nu er jeg herinde på Epic Games, ikke? Inden computer. Og så kan jeg se den opdatering. Den er på 32. Og der er helt sindssygt mange mennesker, som bliver virkelig irriteret, når det her det ikke virker. Men det er faktisk ikke så mærkeligt, siger en ekspert i spil. Når man tager noget væk fra nogen, som er blevet meget afhængige, så er det klart, at så skaber det en lidt voldsom reaktion, og det er jo den voldsomme reaktion, vi ser nu. Men hvad betyder det egentlig, at Fortnite suger sig ind i sig selv og lukker? Eksperten har et bud. Jamen, det betyder i grunden ikke rigtig så meget. Dem, der udvikler Fortnite, de plejer som regel at markere overgangen fra en sæson til en anden. Den her overgang bliver markeret med et eller andet form for stunt. Okay, det virker altså som om, at det her det måske er nøje planlagt af Fortnite. Men det gør det ikke mindre irriterende for alle dem, der gerne vil spille. Hvad tænker du egentlig om det her stunt? Er det nice eller nederen? Skriv din mening ned i kommentaren. Okay, så masser af ballade med Fortnite, men noget, der bare virker, det er Minecraft. Og i weekenden, der dystede nogle børn i en konkurrence om at skabe det mest bæredygtige univers i Minecraft. Og vi mødte to af dem lige før finalen. I det der lille hus og... Charlie og Sia bygger øer i Minecraft. Så jeg prøver på at bygge sådan meget bæredygtigt. Rigtig meget. De bygger i en helt særlig stil, som de ikke plejer. Jeg har bygget et bjerg. Hvor der er sådan frø, gulerødder og kartofler på toppen. Og det er der en særlig grund til. Det er klimavenligt, og det skal man huske at være. Charlie og Sia har fået gode råd fra Emil Trier fra YouTube-kanalen Trier Gaming. Det er nemlig ham og broren Mikkel, der har startet konkurrencen om at bygge den mest klimavenlige ø. De lytter meget til, hvad vi siger i vores videoer osv., og så tænkte vi, at vi ligesom kan gøre en forskel, bare en lille forskel i verden, og så være med til det her. Hvis jeg var dig, så ville jeg dræbe køerne, fordi det er i gang med. De udleder rigtig meget CO2. Deltagerne har en CO2-måler, der måler deres udslip i Minecraft, og de skal derfor helst bygge i træ i stedet for metal og stål. De har været overraskende gode, fordi vi har gjort sådan, at man bliver straffet, hvis man ryger op i et vis CO2-niveau, hvis den stiger for meget. Og det er der faktisk, jeg tror, der er 2 ud af 900, der har været deroppe. Så det er helt vildt. De er virkelig gode. Det var hverken Charlie eller Sia, som vandt konkurrencen. Men hvis du også godt kunne tænke dig at prøve det her med at bygge klimavenligt, så kan du her i efterårsferien tage forbi Dansk Arkitekturcenter i København, hvor der er sat computere op eller spille med hjemmefra. Der er mange forskellige ting, man kan tage sig til i sin efterårsferie. Og hvis du har lyst, så kan du faktisk spille Fortnite igen, fordi serverne de er op. En anden ting, du også kan lave, det er at skære i græskar. Og inde i vores app, der spurgte jeg jer faktisk, om I havde lyst til at se mig skære i græskar. Eller se en professionel græskarudskærer gøre det. Og ja, I havde ikke lyst til at se mig skære i græskar. Så nu får I lov til at se ham, den professionelle, gøre det. Her er han så, amerikanske Paul Dever, der rent faktisk er professionel græskarkunstner. Han har øvet sig i 10 år på at skære ansigter i græskar. Og man kan godt forestille sig, at han har ekstra travlt på arbejdet for tiden. Der er jo kun et par uger til Halloween. Okay, han er virkelig god til at skære græskar, men der var jo også nogle af jer, der stemte på mig, så det er min græskarudskæring. Og det var også Ultranyt for i dag. Husk at se med igen i morgen, hvor der er flere efterårsferienyheder til dig, og giv videoen et like, hvis du kunne lide den.